Hej, mit navn er Mirna. Mit navn er Lisa. Og vi går på SOSUH på Nørrebro. Kom med ind, far, så viser vi skolen. Nu er vi herinde. Vi er ved receptionen, og det er så her, man kan få hjælp. Til alt muligt. Her kan du få hjælp til at åbne vejledning, hvornår de åbner. Hvis du skal låne en computer. Hvis du har brug for hjælp. Og så er der også hyggehjørner her, hvor du kan sidde og lave din lektier. Men kom med! Det er ikke færdigt endnu. Kantinen! Nu er vi nede i kantinen, og hernede kan vi købe vores mad. Ja, vi kan købe morgenmad, og vi kan købe frokost. Ja, og vi sidder også der, alle eleverne. Ja. Og elevrådet holder fest hernede. I dag. Ja. Nu er vi nede i gangen. Vi skal vise jer en klasselokale. Kom med indenfor. Vi er inde i et klasselokale, hvor der er lavet opgaver. Mm. Hvor vi har nogle plakater hængende, fordi vi har arbejdet med kroppen. Så hænger der en masse plancher, hvor der er oplysninger. Ja. Nu er vi i gang med at indrette et plejehjemstue, som I kan se. Vi er på vej med at hænge sengen op, så det skal lige med et plejehjem. Det er så her, vi kommer til at øve vores kompetencer og hvordan man laver forflytninger, hvordan vi skal tale og prøve at øve os i vores faglighed. Her har vi nogle fælles lokaler, hvor at vi kan sidde og have det hyggeligt, eller hvor at vi kan sidde og lave noget gruppearbejde. Det er meget sådan frit, hvad vi kan bruge det til. Ja. Og har rart. Der er meget rart. Ja. Her er der så nogle flere fælles arealer, hvor vi både kan sidde og lave gruppearbejde og lave hygge. Og man kan også forberede sig til, med de opgaver, vi har til næste dag. Det var alt for den her video. Vi glæder os til at byde jer velkommen på SOSUH Nørrebro. Ja, vi glæder os til at se jer. Vi ses! Hej!